Jamen, vi søger en ligesom mig, kan man sige. Jeg er maskiningeniør og er sådan bredt funderet. Jeg er ikke specialist, jeg er det, man kalder generalist. Kan lidt af hvert og har en vis forståelse for mange ting. Der, hvor jeg sidder, der sidder vi og udvikler tingene. Men tingene er ingenting værd, før at det er testet i virkeligheden. Nogle gange er det med at bruge fantasien. Hvordan kan vi lave de her test hurtigst og billigst? Det er selvfølgelig også tegn på, at det er godt arbejde, det er spændende. Man får lov til at være med helt fra start til slut i et udviklingsforløb. Og det er en stor tilfredsstillelse. Fantastisk.